Jeg hedder Thijs, jeg hedder Jeppe, kommer op fra førsteholdet. Og vi har fået at vide, at der er to spillere her, der er blevet udnævnt som årets spiller på U15. Så vi får lov til at komme herned og overrække en lille diplom og en lille pokal til de to her. Jeg vil starte med den ene. Den springer vi lidt hurtigt lidt over, fordi han er her ikke, har vi fået vide. Benjamin Rode har vundet den ene her. Vi kan godt lige klappe ham i gang. Den tjener på mig. Yes, den overser jeg. Ja. Jamen, vi har jo fået at vide, at jeg har haft en meget spændende sæson, hvor I er blevet udfordret en masse, men også for udvikling af meget. Det er da godt at høre, at vi har et U15-hold, der giver god gas, og som snart skal op og spille U17 og U19, og så op og spille første om meget få år, tænker jeg. Årets spiller for U15, det er Noah Hesselbjerg. Det var bare lige, hvad vi ville komme med. Ja. Tillykke til dem.